Punched in my head on joke. Nu skal jeg gå på gaden til vi kan ikke være videre til hinanden. Jeg finder mig lukket i en look. Videoen er betalt og sponsoreret af NAKD. Oh my god. Jeg fandt ikke, at jeg viser mig selv så ulækker her. Fuck, man. Okay, mit hår er så fedtet, at det kan stå op af sig selv. Okay, to sekunder. Jeg har ikke vasket mit hår mange dage, som man nok kan se. Status er, at... Er den på den rigtige indstilling? Okay. Status er, at jeg har været syg i rigtig lang tid. Jeg havde halsbetændelse i lidt over en uge. Som jeg også snakkede om i sidste video. Og der tog jeg jo Panodil og sådan noget, fordi det gør fucking ondt. Altså, jeg kunne slet ikke synke. Så blev jeg rask i sådan en dag eller sådan noget. Og nu er jeg så blevet ramt af et eller andet lort. Jeg er altså ikke normalt sådan tit syg eller noget. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Jeg ved faktisk godt, hvad der sker. Da jeg havde halsbetændelse, så valgte jeg at sove sammen med min veninde, som også var syg. Men hun var syg af et eller andet, som jeg nok har fået. Altså, det er bare en forkølelse, men sådan, den har bare været virkelig, virkelig voldsom. Altså, sådan, jeg har også haft lidt feber og sådan noget. Jeg kunne ikke tage panodiler mere, for jeg har taget panodiler en hel uge, så sådan, jeg blev nødt til at tage en pause. Jeg ved ikke, hvad jeg prøver at hente her. Sympati, måske, at have ondt af mig. Men ja, nu tænkte jeg, at det var nok. Jeg gider ikke være syg mere, selvom jeg er stadig syg, men jeg er ikke sådan rigtig, altså, det er ikke så slemt mere. Fordi nu havde jeg lige sådan 2,5 dage i sengen, og nu kan jeg ikke mere. Altså, jeg kan ikke mere. Og hvorfor er det altid, at når man er tvunget til, det er mærkeligt, at jeg begynder at gøre sådan her. Nå, når man er tvunget til at ligge i sengen og ikke lave noget andet, så får man pludselig lyst til alle mulige ting. Jeg havde lyst til at røde på mit værelse, jeg havde lyst til lige pludselig at male og sådan få styr på hele mit liv, og jeg ved ikke hvad. Så sådan, det tænker jeg, vi gør i dag. Umiddelbart skal jeg bare få styr på mit udseende i dag, tror jeg. For jeg kan være så klam. Så jeg tænker mig at gå i bad og lyse noget mit hår, brune hårkur og alle sådan nogle ting, der skal jeg rydde op, fordi mit værelse er disgusting. Overvej, hvor fucking nasty det er. Ja, jeg tænker, at vi sætter noget god musik på, og så rydder jeg op på mit værelse. Fordi jeg godt lige sådan har ryddet helt op og sådan noget, imens jeg så klammer ud, og så tager et bad efter. Altså sådan, så man ikke render rundt og er ren og sådan gør ren. Det var en mærkelig sætning, men jeg føler, at jeg forstår, hvad jeg mener. Ej, jeg er så glad for den sang, endelig jeg kom på Spotify. Jeg har bare nogle nederen minder associeret med den. Det kender jeg nok godt. Men med sådan ting, der nægter jeg bare. Hvis det er en god sang, så vil jeg ved med at høre den, og ved med at høre den, og ved med at høre den, indtil den ikke minder mig om den person eller den situation længere. Så let's go. Jeg har lige taget en lille pause, for jeg sveder virkelig meget. Ej, og jeg er lige facetime med min mor. Hun spurgte mig, om der var nogen, der havde slået mig. Fordi at hun synes, at min mørke render var så slemt, at hun troede, at jeg havde fået et blåt øje. Hej. Jeg tænkte, at jeg lige ville putte en hårkur i mit hår. Fordi den skal sidde der i sådan en halv time, før jeg går i bad eller sådan noget. Eller i hvor lang tid jeg gerne vil have den i. Og jeg er så ulækker. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at lægge den her video ud, fordi jeg er så hakket. Nå, jeg bruger den her. Jeg får Olaplex nummer 3. Eller andet. Den er vanvittig god. Altså, det er helt sindssygt. Jeg rensede afløb her for ikke så lang tid siden, og det er seriøst. Jeg glemmer, hvor klamt det er. Altså, jeg glemmer altid, hvor ulækkert det er, indtil jeg sidder og gør det. Så jeg vil bare sige, hvis du ikke er flyttet hjemmefra endnu, og ikke har prøvet at rense afløb endnu, godt for dig. You have a storm coming. Jeg kender ikke noget, der er mere næst. Ej, jeg er ikke sådan tilbage. Nå, så putter jeg bare en lille klat på. Okay, det var så lidt værd, hvad jeg havde tænkt. Jeg skal så farve mit hår snart her. Om 2 ugers tid eller sådan noget. Jeg glæder mig. Det lys er kommet ret langt ned nu. I får aldrig lov til at se mig sådan her igen. Og jeg ved godt, at det er mega random, at jeg sidder på toilettet, men det er fordi, jeg har ikke rigtig nogen sådan filmemuligheder ude på badeværelset, så jeg tager maske på. Hvis det var socialt acceptabelt at gå ud af døren med en ansigtsmaske på, så havde jeg seriøst gjort det. Jeg føler bare lucky lidt look. Nu vil jeg fortsætte med at rydde op, også i mit køkken og sådan noget, fordi der er også ulækkert altså. Nå ja, og jeg skal by the way være sammen med Maja senere. Det kan jeg ikke huske, om jeg sagde, eller så sagde jeg det. Men ja, vi skal bare spise aftensmad sammen, og det vil søde nudler. Klokken er ikke så mange, men jeg tænker at lave noget pasta. Jeg kan ikke spise noget andet af morgenmad, fordi jeg tænkte, at jeg bare er smørt. Så ouch. Så nu vil jeg lave noget pasta. Okay, jeg skal over
til Maja nu. Jeg havde egentlig tænkt mig bare at tage over sådan her. Men det er også bare super mærkeligt at gå på gaden sådan her, fordi vi bor lige ved siden af hinanden. Så det er tit, vi bare går over til hinanden med alt muligt mærkeligt i hænderne. Men jeg tror, jeg beslutter mig for at bruge skål. Nu skal jeg gå ud på gaden sådan her. Jeg ved godt, det er legit sådan 7 skridt eller sådan noget, men dem, der når at ser en, er altså sådan lidt... Hvad fuck sker der? Ja, man kan selvfølgelig også tage bagvejen, men det var hurtigt at gå den anden vej rundt ud på gaden. Hello guys, jeg har været med Maja længe nu. Og vi skal tage at filme en TikTok. Nå, det er ikke derfor, vi gør os kære. Oh my god. I love it. Hvad er den der, vi gav? Break up girl. Den er hard climbing. Ja. Hvor er min bus? Jeg føler, jeg skal have en thumbnail. I feel like a daughter right now. Hej. Maja her. Jeg vil bare lige sige, at hvis I ikke har set det, så har Maja og Chris lavet en TikTok. Den er bare fed af den. Chris hun lige gået efter vingummier. Og jeg... faktisk om vi skal lave en popcorn. Jeg vil gerne spise en popcorn. Hej Chris. Hej, er det den Chris? I love you. Okay, vi ses. Så vi spiser et lille stykke roulade. Poppers. Og så har vi også vingummier. Oh, so fun! Så det er det wild, at vi skal lave her til aften. Kan du ikke sådan sidde unaturligt langt inden, sådan, så man kan se dig? Ah, perfekt. Hvor sker det der? Oh my god, ej, jeg koger. Jeg er det fucking varm, lad os se om det vinder. Oh my god, this is fun. Yeah. Det er også sådan, der var noget tid, hvor vi ikke... Ej, jeg er faktisk, jeg er i alle dine seneste vlogs. Ja, yeah. Du er i alle mine videoer for tiden. Jeg ved ikke, hvad skulle du sige, jeg er sådan, don't relate. Det er noget tid, som du har været i mine, tror jeg. Ja. Jeg smadrede min telefon til min fest. Og jeg ved ikke, hvad der skete. Altså, jeg var tabt. Tænk, hvis det var en anden, og jeg bare ikke ved det. Fordi jeg Man kan ikke blame nogen. Er nogen, der husker noget fra festen overhovedet? Er nogen, der ved, hvem der tog imod den der klage der? Også, jeg tror ikke på, at jeg kun har fået én. Fordi tror sådan, det? Nej. Jeg var sådan, jeg havde skrevet en seddel i min opgang, okay? Jeg vil lige sige, at jeg holder aldrig fest. Eller sådan, så holder sådan noget småt hygge. Sådan, ja, det er aldrig sådan noget fest. Never. Det gør jeg sådan en gang om året-agtigt. Og så havde jeg hængt en seddel, hvor jeg havde skrevet sådan, vi tager i byen kl. 12. Og der vidste jeg godt, okay, det gør vi ikke. Vi tager i byen kl. 1. Men jeg skriver bare kl. 12. Og så tænkte jeg også, at vi var taget i byen. Eller ikke, nej. Jeg tænkte i hvert fald, at festen sluttede sådan omkring kl. 1. Mm. Men jeg kan bare se på Snap, at sådan, vi var stadig hos mig, kl. 3. Var vi? Ja. Så jeg tror, jeg har fået andre klager også. Jeg kan ikke huske de sidste 2 timer overhovedet. Nej. Vi er virkelig ikke flex, men det er sådan, det er facts, okay? Nej, vi har sådan en periode lige nu, hvor vi blackouter. Der, hvor vi kom til at gøre det. Hvor vi bare var os to. Ja. Men det var også bare for en ting, vi var sådan lidt... Der er sjovt, vi gjorde sådan helt klar. Men også, vi havde egentlig aftalt... Var det ikke, vi havde aftalt sådan at være sammen dagen efter i stedet for, fordi du var også syg der. Og så var du sådan, du er sikkert syg hele tiden. Ja, jeg ligger lige og syg, så kan vi lave noget i morgen i stedet for. Og så var jeg sådan, nej, ja, det er helt fint. Og så var du lige pludselig bare sådan, hey, jeg er så gammel lækker. Og vil du være med? Og jeg var sådan, ja. Han vil bare med og sådan drikker mega stiv sådan. Og du havde virkelig sådan en tøjkris, og vi tog jo ikke ud. Girls night in er fucking undervurderet. Og sådan, mega meget. Vi havde det fucking sjovt, ja. Og vi var bare sådan os. Jeg tror, at vi sådan sleepover, hvor vi sådan sover sammen og sådan. Det var mega hyggeligt. Mm. Og sådan, det er virkelig undervurderet. Men det var så der, at vi blackoutede den sidste time, så vi har ikke nogen vidner på, hvad der skete, fordi... Og vi har sådan nogle ting, vi har fundet ud af, at vi har gjort efterfølgende. På telefonen. Så er sådan, og vi kan ikke være vidne til hinanden og være sådan, ja, du gjorde det der. Ja, nu kan jeg huske det. Gjorde du det? Nej, det kan jeg ikke. Ja, vi er altså i vores party-era. Vi plejer ikke at være sådan her. Nej, det... hallo. Jeg har ikke været sådan her, altså sådan gym, tror jeg. Mm, altså, hvor jeg var sådan, what? Yeah. Sådan, altså, aldrig. Live wow, yuck. Sådan, I'm not mad about it. Come on. Vi exposer virkelig os selv. Fuldstændig. Ja. Der er en titel til videoen. Expose os. Og vi gør det. Ja, vi gør det. Mm. Hvad nu? Det var lige sådan en story time. Hej guys, jeg er kommet ned til mig selv nu. Klokken den er faktisk kun 9:30 eller sådan noget, men jeg er bare ret træt, fordi jeg stadig er lidt syg. Så jeg tænkte, det var en god idé at få noget søvn, så jeg er frisk til i morgen, fordi der er ret mange ting, jeg skal, fordi jeg er blevet så udskyde mega mange ting, fordi jeg har været syg, så sådan, jeg får lidt travlt i morgen. Men ja, det er fint nok. Så derfor så skal jeg bare i seng, så ja, see you tomorrow. Ja, i dag der er det torsdag. Ja, jeg har egentlig bare tænkt mig at lægge mig gør. Og over mit hår og sådan. Jeg er virkelig ked af, hvis jeg sådan er irriterende at høre på. Ja, jeg tænkte, jeg ville lave et NKD haul. Det er også noget tid siden. Jeg har fået nogle ting hjem, så let's see. Jeg kan lige starte med at vise den bikini. Jeg stopper lige mig selv her for at fortælle jer... Jeg kan ikke, når du er her faktisk. Jeg har selvfølgelig en rabatkode, og min rabatkode den er Christina20, og den giver 20% i
en uge frem på NKD. Jeg har bestilt, fordi den har jeg ikke tænkt mig at prøve på. Den ser sådan her ud. Den er fra Amelia Stars kollektion. Man kan også få den grøn og hvid, tror jeg. Det vil jeg meget tvivl med, at jeg skulle vælge. Men jeg er inde med den her. Og bunden, den ser sådan her ud. Og jeg har allerede brugt den. Jeg har været ude og bade én gang den her sommer. Og der havde jeg den her på, og den er fucking pæn. Og den sidder virkelig flot. Jeg skal lige have nogle sokker på, for jeg kan ende med, at bare tog crocs på. Men det næste ting er bukser. Det er de her bukser, og det er lavtallede baggy jeans. Jeg har mine i en størrelse 36, så de sådan er meget baggy og loose. Og den næste ting er en top, som jeg også har brugt ret meget. Jeg har haft den her på i byen. Jeg regnede med, at jeg skulle i byen, men jeg tror faktisk aldrig, at jeg tog ud. Men ja, jeg kan lige sende den på. Da-da, den ser sådan her ud. Jeg skulle nok, altså den her er en størrelse small, men jeg skulle nok have haft den en ekstra small, fordi den falder sådan lidt ned herude, fordi no boobs, så ja, that's the life. Ja, den er virkelig fucking flot. Jeg ved, man også kan få den i pink og orange, tror jeg. Det overvejede jeg også. Ja, jeg er med den her. Oh my god, den her. Den er fra Freja Weavers kollektion, er jeg ret sikker på. Jeg er ikke sikker på, at jeg sendte den sådan rigtigt. Lukker jeg den lige, det behøver man selvfølgelig heller ikke. Jeg synes, at den er så cool. Og jeg er næsten været glad for, at jeg har været lidt lortevær her på det sidste, fordi så jeg kunne bruge den. Ja, jeg elsker bare farven, og jeg elsker den her detalje heroppe, så ja. Yeah. Den næste ting, det er den her top. Jeg gad ikke lige knap den sammen, fordi jeg tager den på lige om lidt. Men sådan, fuck, det er en af de flotteste toppe, jeg ejer nu. Også fordi stropperne, de er sådan, jeg kan godt lide, de er så tykke sådan, og så bliver tyndere-agtige. Jeg tager den lige på, fordi man kan ikke rigtig sådan fornemme, hvad der sker her. Se den lige. Seriøst, den mest nuttede top, jeg nogensinde har haft. Det er sådan et korset, faktisk. Sådan, man lukker her, kunne I nok godt fornemme. Ej, jeg kan slet ikke være med sådan. Det er så pænt. Det her er faktisk nok min yndlingsting, tror jeg. Next thing. Er et sæt. Jeg prøver det lige. Jeg får sådan lidt dad on vacation vibes, men jeg kan lide det. Okay, nu er det så fucking gennemsigtigt. Måske vil jeg have en hvid trøje eller normalt, fordi jeg ved ikke lige, hvor meget det her er et look. Okay, jeg tænker lige, at jeg hurtigt spiser noget mormor. Og så vil jeg tage ind til byen og købe min lille brors gave. Nu har jeg lavet NKD-hål. Jeg har taget NKD-billeder. Jeg var ind til byen og købe en gave til min bror. Men det er bare fordi, det kan ende med at tage fucking lang tid, fordi jeg ved ikke helt, hvad han skal have. Så skal jeg hjem igen, og så skal jeg syge min kjole op, som jeg forhåbentlig ikke fucker op med. Sådan så jeg kan sætte på til eventet. Og så kommer Michael og Maja over og skal til eventet. It's not a lot, but it is a lot. Den har ret mørkt lige nu, fordi nogle gange virker min lampe bare ikke. Det er sygt mærkeligt, det kan være, den tænder lidt. Jeg var i byen, og jeg ville lige lave et lille haul. Jeg filmede ikke deres forsted. Det vidste jeg godt, jeg ikke ville, fordi det kan jeg ikke. Altså, det var stress. Jeg købte en flaske vand, fordi jeg var ved at dø af hosteflip. Det var ret pinligt i offentligheden. Så jeg købte en masse nudler til Kasper. Sådan her til efterskole. Jeg købte et flag, fordi jeg gik i panik. Følelseskort, der er sådan lidt krøllet, plus han er fucking ligeglad. Surt slik. Kasper elsker surt slik. Og så købte jeg en trøje til ham. Det er bare sådan en sweater, jeg tænkte sådan... Ej, den kan jeg godt passe. Der er alt for langt som mig. Hallo, det er et stykke tid senere, og jeg har gjort mig klar. This is the outfit. Jeg tror, jeg tager sandaler på, men jeg er ikke sikker. Også fordi, at det skulle begynde at regne senere. Måske jeg bare tager Doc Martens på. Men ja, så tager jeg også den her på vej derhen. Eller nok over, fordi sådan, det er fucking varmt. I love it. Jeg hader bare sådan, tit når jeg har toppe på, så bliver jeg mega sådan self-conscious, fordi jeg hader min skulder, og jeg hader sådan... jeg ved det ikke. Det er tørt. Men jeg nægter at tage den af på grund af det. Fighting through. I starten var det en joke, at vi lagde dem her på bordet, hver gang vi drak. Nu er det blevet en ting. Undskyld mig, har det været en joke? Nej! Are you kidding me right now? Excuse me! Er det på det sted, den er på sted? Den kunne man da godt have som sådan en lille ørering, kunne man ikke det? Jo, den er flot. Det kan være. Me, it's... Hi guys, vi er på vej til event. Jeg kan i hvert fald mærke, at jeg er tipsy, ellers havde jeg aldrig vlogget nu. Hallo. Hallo, Nina er tilbage. Jeg har kun været 2 år eller sådan noget. Ja, jeg er tilbage på kanalen. Hvor var I glade for at se mig? Ej, nej, nej. Alle vlogger. Der er ret mange, der vlogger. Hvor er det hyggeligt. Jeg elsker dig over det hele. Jeg ligner et spøgelse. Ej. Wow. Jeg er på tøj. Vi er på tøj. Skål for toilettet. Jeg er faktisk overhovedet ikke særlig fuld. Jeg var fuldere før vi tog afsted. Var du?